Det er lørdag. Klokken den er 10:55. Og vi kom faktisk ikke op før klokken den var omkring 10. Og vi gik også lidt sent i seng. Klokken var vel 2 eller noget i den retning. Og nu er vi på vej til Rotterdam. Så er vi kommet til Markthal her i Rotterdam. Så får vi morgenmad. Klokken er 10:50. Ja, vi skulle ned til noget lever her. Og min morgenmad, den består af det her. Godt, Bjarne. Det var der en stor dreng af. So many years gone, still I remember. Behandler billedet. How did I ever let my heart bleed? Jeg går nok ikke for højt til loftet. Jeg kan nærmest røre ved loftet med mit hoved. Sikke et kunstværk, der er lavet her, hva'? Special. Vi skal jo bruge pengene på noget, Bjarne. Det er det, vi skal. Vi skal ikke have nogen med hjem. Nej, så når vi ser et eller andet, vi gerne vil, så gør vi det. Ja. Det ligner en gammel båd, men det er en taxa, og den kan godt flytte sig. Så skal vi ud og sejle. Og inden da skal vi have købt en billet. Og vi nåede lige at komme med båden. Er lyd på? Så er vi klar til 75 minutters rundsejling her i havnen i Rotterdam. Vi har fået indtaget vores morgenkomplet. Og har været ude at gå sådan rundt regnet en lille halv times tid, hvor vi bare har set en rigtig masse. Så nu glæder vi os til denne her dejlige sejltur, hvor der skal slappes af, og vi skal have en is, og vi skal bare nyde livet. Velkommen ombord. Og så er vi ved at få en 180 grader vending. Den båd, vi sejler med, den er exakt lige magen til den, vi ser derovre.
Het stoomschip Rotterdam, waar wij zo dadelijk langs waren, is hier ook gebouwd. Dit gebied wordt nu in fases ontwikkeld als vestingslocatie voor onderzoekstellingen en bedrijven, waarbij de naam... Can I have one cold water? With cold water? Still water? Yeah. Er du glad for, at jeg betaler i dag? Ja, det er dejligt. Hva? Noget skal du sgu da bruges til. Så vil du bruges til at betale. Thank you. Jeg bestilte to æbler og to gange vand og en kop kaffe. Skal du have sukker? Nej, det er fint. Vi bare sætter det midterste bord hen til højre. Ja. Come on, fly with me, let's put down to Peru. In Buble land, there's a big boy band and they'll toot their flutes. For you fly with me, let's take off in the blue. Ja, som I nok kan høre, så er det passagerskibet Rotterdam, som er bygget her i Holland og har sejlet mellem Holland og USA fra 1956 til 1972. Efterfølgende var det cruise-skib til 1979, og så er det ligget på land lige siden, men det er i dag brugt som konferencelokaler og restaurant og hotel. Jeg har ellers foreslået Bjarne, at vi skal op og se det her tårn. Han er sgu lidt pivskid. Han synes, det er højt op, og måske kan han få klaustrofobi derinde, men måske er det for varmt. Altså, han er sgu ved at blive en gammel mand. Der er ikke noget at gøre ved det. Jeg har sagt, at vi køber et postkort, så vi kan se udsigten. Ja, der har vi en bus, der faktisk har kørt op på land lige her for et øjeblik siden. Once I get you up there, where the air is so damn rarefied, we're gonna glide, starry-eyed. Once I get you up there, I'll be holding you so near, that you might hear all the angels cheer. Her har vi den gamle Holland-Amerika-terminal, som jeg rent faktisk har besøgt. Der er lavet om til restaurant. Den besøgte jeg i 1994 eller 95, hvor jeg var ansat i Tørslev Paradiso. Der var vi en tur i Italien med mellemlanding herhjemme i Rotterdam. Jeg spiste det herinde. Det er lidt sjovt lige at komme tilbage og få lidt flashback og gode minder. Så er turen ved at nå til ende. Vi har haft en time og en kvarters dejlig sejlads på Rotterdams havneområde. Det er super dejligt, super lækker vejr. Specielt løbehjul, hva? Jeg fik den ikke helt, som jeg gerne ville have den. Fandme noget af en dyt. En dyt, hva'? Det er lige der for dig, Bjarne. Ah. Du kan ikke engang være ind i den. Nej. Her må man ikke gå ned, medmindre man har en båd og en millionær. Jeg tager penge for det der. Ja, men det kan fandme ikke koste meget, ret meget med den røv der. Til næste gang, vi skal på tur, så ønsker jeg mig sådan en sele, hvor kameraet det kan hænge i, sådan at det ikke ryster, når jeg går med kameraet. Jamen, det, det har her, jeg det da. Er simpelthen uprofessionelt at gå med. Hvor er den sele henne? Den har jeg i min taske her.
Jamen sådan en, du ved godt... Nå, den der. Det skal være sådan, at kameraet det holder stille. Ja, den vi så derinde på messen. Ja, tak. Det forventer jeg, du køber til næste gang. Vi er nødt til at være update på udstyret. Prøv at se, det er jo det, Osmoren, den er god til. Og så har vi lige en drone i luften til at fotografere det her brudepar. Og her skal der være bryllupsfest i aften, kan jeg se. The way to the mast, is this this way? Så skal vi se, om vi kan komme med den her sightseeingbus. Den er nemlig åben, så vi kan sidde og lave nogle gode fotos. Vi lige lov til at træne, inden vi skal ud og køre. Det er meget godt gået, ikke? Det skal vi også prøve en gang, Bjarne. Kan vi også prøve det? Så skal vi have spændt kamera på hovedet på hjelm. Så er der lige nogen, der skulle have lidt hjælp til at tage et billede. Så fik vi en gevaldig gåtur, og så er vi havnet her inde midt i byen igen. Og hvad så, Søren? Ja, jamen så er vi jo kommet til Den Haag. Vi skulle egentlig have været til Rotterdam og spise i aften, men så, vi havde jo set hele Rotterdam i dag, så vi besluttede os for, at vi ville tage på halvvejen, der ligger der en anden by, der hedder Den Haag. Og der har vi googlet en steak-restaurant, fordi det var sådan set det, jeg havde lyst til på vej hjem. Det var, at vi ville spise en rigtig god steak et eller andet sted. Vi har jo ellers blevet anbefalet brasserie, og Bjarne, du havde kigget på noget asiatisk. Men nu er det så blevet til, at vi endte her, og det lover rigtig, rigtig fint. Indretninger i argentinske toner. Vi får argentinsk, eller nej, vi har faktisk valgt en chilevin, fordi vi har fundet en vin, der er fra det et slot, som jeg har besøgt tidligere. Vi har lige fået den her rigtig lækre vin. Den skal jeg bestille nogen af, når jeg kommer hjem. Og hvad får du så som forret, Søren? Vi får lækker grillede store, kæmpe store rejer her. Og så med lidt hvidløgs aioli til, og så får vi brød, og vi får skyldeskål. Det kører. Vi er sat hernede med varme. Bjarne, min hustru, hun siger, at du kan blive nomineret til at være med i, på bagsiden af Ekstrabladet i det, der hedder Sure Gamle Mænd. Ikke satme, hvis man får det her mad. Jeg siger det bare. Det er det bedste, jeg nogensinde har fået. Og den vin, jamen det er så pragtfuldt, ikke også? Altså, man bliver så glad i låget. Ja, det gør man fandme godt nok. Ja, det er rigtig, rigtig god vin. Helt fantastisk. Og så de rejer, de var næsten så store, ikke også? Det er næsten tissemandens størrelse. Og så var de veltilberedt. Ligesom Birgit vil have sagt.
det ser ikke rigtig ud til at smage godt, gør det? Det smager satanholdende godt, det her. Det er simpelthen bare... Jeg ved godt, at i går der fik vi gourmet, og det smagte fantastisk. Men det her, det er bare steak på rigtig høj plan. I den grad. Prøv at se en steak, jeg skal have. For helvede, mand. Prøv at... Ved du hvad, Bjarne? Det her, ikke? Det er bedre end sex. Er det? Ja. Okay. Det er det. Det er fantastisk. Nej. Ja. Ja, det er fantastisk. Hold kæft. Man kan ikke sige, at vi lige trængte til det her dessert, men vi vil jo gerne støtte forretningen. Det vil vi. Er det ikke rigtigt, Søren? Og så er jeg nødt til at sige det til dig, Bjarne Nielsen. Bjarne E. Nielsen, man bliver ikke fed af luft. Ja, så har vi drukket to hele flasker rødvin. Nej, du har. Og, og lidt hvidvin. Og få bøf og tigerrejer, som burde hedde elefantrejer. Og nu skal vi op og se på et munkekloster. Og så skal Søren finde ud af, hvor der foregår noget hen, og det er han fandeme problemer med. Ja, jeg har lige, fundet en kloster nu. Klosteren? Ja. Der tager vi op. Ja. Jeg har altid godt synes, at det var skønt at møde en nonne. Ja, men nu er det jo din tur til at sidde inde i tønden med alle hullerne i.